Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg ved ikke, om jeg skal stå op for at lave det her, eller om jeg skal sidde ned for at lave det her. Men jeg tror, det er rarest nok, når man skal presse noget ned, eller sætte noget på, eller et eller andet. Men det drejer sig simpelthen om min PC. Den skal vi have lavet i dag. Velkommen tilbage. Der er lige rullet en intro, kunne jeg se. Det er derfor, jeg har haft tid til at skifte vinkel og alt muligt i mellemtiden, mens du lige så sådan en lille fætter der. Den er stadigvæk ikke god, den vinkel der. Så prøver vi lige det i stedet for. Flipper lige en skærm, så vi kan se, hvad vi laver. Nej, du skal ikke fokusere, du skal fokusere der. Yes, tak. Godt. Og så har vi det her. Og der starter man som regel med at tage sin... Jeg tænker lidt, jeg starter med rammene. Fordi at den der processor, ikke selv processoren, fordi processoren er ikke noget problem, det er nemt nok at få den ned. Men det er noget værre jøl og pangel at få de der, som de alle sammen siger, at få ramblokkene ned, det var det, jeg ville sige før. Som de alle sammen siger, så er der en lille trekant her. Jeg ved ikke, om den er til at se, den er der. Lige der er trekanten. Og den trekant, den skal gerne være over mod den trekant, der sidder hernede på. Og det er egentlig nemt nok, når man først får øje på det. Så der, blokken den skal vende sådan her, og så falder den på plads. Og så låser man den fast ved at trykke den der stang ned igen. Så har vi selve rammene. Og det er simpelthen dem, jeg er så spændt på at se, om det, jeg har lavet, den er kluge. Eller om det er bare, fordi de er så søde og support Intel samtidig. Men nu prøver vi simpelthen. Man tager sådan en ramblok her, en af gangen. Og de passer også i størrelsen, det var godt. Godt. Så hernede, der står der ingenting godt. Som regel, så er det, når du har to ramblok, så er det sådan, at det er hver anden, den skal sidde i. Og så skal vi selvfølgelig sørge for, at den rammer dernede i. Sådan der. Og så er det altså bare at trykke til, indtil de her to ben her, de hopper op. Sådan der. Og man kan altid lige hjælpe den lidt. Så sidder den nemlig, hvor den skal. Sådan der, så tager vi den der, presser den på plads. Og den siger klik, klik i begge sider. Sådan der. Godt, så tager jeg lige åbner den anden ramblok her. Som jeg har sagt tidligere i den anden video. Hvis det er, at jeg ikke kan få det til at stemme overens, og de ikke virker her i, så putter jeg dem over i den anden PC, jeg har, og så får den 64 GB i stedet for. Og så må jeg lige bestille nogle nye, som så er... AMD-ansvarlig, skulle jeg til at sige, men det hedder det ikke. Sådan der. Skal jeg flytte hovedet, så jeg kan se noget? Det gør den så lidt. Det er simpelthen ramblok. Sådan. Så er de på plads. Og nu ved jeg, hvorfor det er, at folk de putter de her kasser under her. Det er simpelthen for ikke... Lidt op, ikke? Folk sidder og samler de her... oven på den her. Og det er enten for ikke at få mærker ned i bordet, eller for ikke at beskade selve bundkortet på den anden side. Så det gør vi selvfølgelig også lige, fordi det vil da være lidt fjollet at gøre noget, der ikke er smart. Skal vi have processoren på, eller hold op, kølerapparatet til processoren, som er det her store skrummel. Godt, lad os se. Et eller andet sted, der vil der højst sandsynligt være noget information om, at der er noget strøm til LED-CPU, og så er der en systemfan 2. Hvor er systemfan 1 så? CPU out, CPU fan. Den skulle være der. Den er der ikke. Det er noget skidt. Det er noget skidt. Skal vi se. Kig lige ordentligt efter her, før vi bare giver op. Det kan godt være, den skal på systemfan. Det lyder bare underligt. Og okay. Det er nok fordi, at der ikke er plads til at skrive det. Så jeg går ud fra, at det er der, den skal på. Fordi der, ja, det der er til den der, og det der er til den der. Det kan du så næsten ikke se, men der foregår noget her. Måske jeg skulle tage mit GoPro ind i billedet her, jeg ved ikke. Men nu prøver vi lige det her. Og ellers må jeg lave hele videoen om. Ah, det bliver nok ikke lige det, der kommer til at ske. Så tager vi... det kan da godt være, at vi lige skulle gøre noget andet først, faktisk. Jeg tager lige mit hukommelse her, og så tager jeg lige en skruetrækker der. Og så den her bare ikke herinde, som jeg overhovedet ikke herinde. Jamen for dalen, Brian. Jeg smutter lige... Jeg tror faktisk, jeg har en til at ligge ude på bordet herude. Så er spørgsmålet så bare, om den er spids nok. Det er en skis, men godt nok lidt af. Den duer bare til det der. Eller noget. Godt.
Så han simpelthen tager sit hukom. Åh! Jeg var lige ved at tro, at jeg havde lavet noget problem. Den kan jeg ikke skifte. Okay. Hvad har vi så af valgmuligheder? Så har vi en... et eller andet sted lagde jeg en pose med nogle hemstre gemser i. Og den var der. Hvis den lige bliver kommet herover, det gør den selvfølgelig ikke. Den der. Lige præcis. Men det vil sige, at den har jeg kun én af. Nej. Den anden der kan også skiftes ud. Fedt. Godt. Så det, der sker nu, det er, at jeg simpelthen flytter den der. I stedet for at sætte den der i, så sætter den her ind i. Jeg skal lige finde ud af, hvor lang den egentlig er. Fordi det er jo lidt fjollet at bare sætte den tilfældigt, ikke? Den er en forhåbentlig en 80'er. Vi prøver lige med en 80'er. Det kan man ikke. Og så ud i køkkenen. Jeg tager lige en kniv. Mon en kniv kan gøre det. Jeg kommer ikke særlig velforberedt. Sådan der. Og så den skal der i. Sådan der. Godt. Så tager vi simpelthen den der hukommelse, og så sætter vi den ind i her. Jeg er lige nødt til at se, hvad det er, jeg laver, for jeg har aldrig nogensinde... Jeg har altid undret mig over, hvad det er, de stikker den ind i. Der er ikke rigtig noget at stikke den ind i. Så det er bare ind ovenpå, og så er der lidt sådan der. Yes. Der er en masse tråd, der går op ned fra bunden af, og det er simpelthen dem, de skal ind i. Og så tager vi den der... Måske jeg skulle have gjort det, men det ved jeg ikke. Nå, er der ingen grund til det? Jo, der er så. Den skal ligge og støtte rigtigt, det bliver den nødt til. Sådan der. Så ligger den oven på den der plade derinde under. Yes. Og den bliver holdt på plads af den der. Yes. Så det næste, det er simpelthen... Jeg ved, jeg har en saks et eller andet sted. Nu skal jeg bare passe på, at jeg ikke sniger med fingrene, fordi den her skræddersaks er faktisk ret skarp. Som er jo almindelig skarp. Jeg kunne sikkert godt have revet den over, det kunne jeg godt, men nu gør vi lige pænt ordentligt her. Snips er lige. Sådan. Ud med den her. Og så kommer den til at sidde her i. Og det gør vi også lige med kniven. Sådan der. Så har vi et andet... Det der, det var sådan set fordi, at nu skal jeg til at have den der på. Den der skal på. Så det er jo den herovre. Derfor valgte jeg at sætte den der på, fordi så har jeg ikke det her op af den der, når jeg forsøger at arbejde med den. Så det giver jo god mening. Og den der er sikkert rar at få i, inden jeg begynder at sætte grafikkortet i. Så det kunne man selvfølgelig også vælge at gøre nu, fordi så er man færdig med den afdeling. Og nu skal jeg lige sikre mig, at... Kan den vende forkert, tror du? Det er jeg faktisk lidt tvivl om, den kan. Men man har kun et forsøg, fordi der er alt det her gnidergnader hernede, og det er der ikke mere af end det. Ellers så skal man købe det. Lad os lige se. Hvis vi kører den der derovre, så er den låst. Yes, godt. Så den skal sidde sådan der, faktisk. Og så skal vi have den der til at tage fat herover. Nej, eller hvad? Eller er det simpelthen et tegn på, at jeg gør det forkert lige i øjeblikket? Eller den køler bare ikke? Så den kan kun sidde på en måde. Okay, cool. Og så skal den her bare trykkes 9 over. Så skulle den gerne sidde der. Og så skal den her fan jo så gerne... Vil lige undre mig lidt. Man kan lægge den dernede. Ja. Og så skulle den ud i... Nej, det kan man ikke. Den skal have et twist, så. Sådan her. Kan det virkelig være rigtigt? Det tror jeg godt, det kan. Sådan der. Så langt, så godt. Jeg skal lige se. 16 minutter. Godt. Så har vi en masse plastikdele her, som bare ryger derover i. Man tager simpelthen sådan en her, og så sætter man den ind i. Lige her nedenunder. Stille og roligt. Bare lige lirk den ind. Læg den ned oven på den der. Der skal en skrue ned i. Sådan der. Og så kan man lige holde den lige med den. Og så går så det. Og sådan der. Så bliver den lige skruet fast derpå. Og man behøver ikke at overknokle spænden eller noget som helst. Det skal bare lige skrues på. Sides fast. Sådan. Så det ikke flyver og danser rundt. Nu, når jeg skal til at have det der bundkort i, eller grafikkort i, så er der jo den her plade her, vi ender med at støde på. Så hvor god den er at sætte på lige nu her, der tænker jeg, det er noget, man venter med. Fordi den der, den skal sådan set ind i et slot for sig herovre et eller andet sted. Så det skal jeg lige have fundet ud af, hvad det er for net. Så det kan godt være, at faktisk det er nu, hvor vi skal til at kigge på, hvordan vi får den her ind i selve kassen. Jeg kan se, at der er en skrue mere her. Så tager vi lige og flytter det der derover, og så tager vi den her og rykker herind. For den skal vi bruge nu. Småkage, så ligger den der. Og det er simpelthen fingerskruer, så det er nemt at få adgang dertil. Det kan godt være, der er for meget lys på, det ved jeg ikke. Sådan der, så ligger vi dem der. Og så skal jeg se, jeg ved ikke, om det her er en glasplade, eller om det faktisk bare er en... det er en glasplade. Så den ryger lige herover, ikke? Sådan der. Jeg skal have strømforsyningen herind på en eller anden måde.
Så der er noget med, at jeg tror, jeg skal have vendt den her rundt her. Og så skal jeg se, at der er nogle fingerskruer der på bagsiden også. Som sidder ret godt fast. Måske så er det ikke fingerskruer. De får lige noget assistance. Mine fingre altså, af den her screwdriver her. De skal måske bare løsnes. Det kan godt være, at de bare skal løsnes. Fordi de gør noget meget langt i det. Ja, den skulle sådan set bare have været løsnet. Sådan der. Der er simpelthen plads til harddisks her nedenunder, og der er nogle kabler og nogle ting og sager i den her, tror jeg. Hvis ikke nogle skruer, jeg kan ikke få den ud. Man bliver klogere dag for dag, og det kunne I så ikke se, men det var her nedenunder, der var simpelthen nede i sådan en skuffedarius her, der stod jeg og prøvede at rykke den her ud, og den kan bare ikke komme ud. Men der er simpelthen sådan et par tryk sammen håndtag her, og I kan akkurat lige ikke se, hvad der foregår. Sådan der. Sådan der. Sådan får du en gammel agtig harddisk til at være med herinde i. Sådan der. Så kan den lige ryge den igen. Så tager vi den her og dem der, og så sætter vi den her ind, ikke? Eller hvad, eller hvad, eller hvad. Den skal jo gerne kunne få noget luft, det kan den der. Så jeg tænker, at den skal sidde sådan der. Yes, nu er den stige i hvert fald. Nej. Vi prøver lige at vende skidt om, og så om det virker lidt mystisk at gøre det. Så ligner det bedre op med hullerne. Yes. Så det er faktisk sådan, den skal vende. Jeg tager lige og twister den her over. Sådan der. Jeg havde den jo ude for lige at vende den om. Så den er en form for på hovedet, samtidig med, at der er den ikke alligevel. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er nok godt nok alt sammen. Så sætter jeg simpelthen den her fast. En skrue ad gangen, ud i hver sit hjørne. Så skal vi lige se, om vi kan få den op og svæve igen her. Hvordan dælen gjorde egentlig det? Nu skal jeg også til at have en skrue involveret, det bliver ikke nemt. En gang vil man ønske, at man havde flere hænder, end man har. Jeg tror lige, vi tager og vikler det her kabelværk her ud. Så skal vi se, der er sikkert en, yes, sådan en twist herovre. Sådan der. Bup, bup. Ui med dig. Og så har vi alle de her dejlige, forfærdelige lange kabler her. Og man kan selvfølgelig købe en, der er dyrere, hvor den så ikke. Jeg tror, det er derfor, det er sket, at jeg har valgt at gøre det der også. Jeg har valgt at sige nej tak til pæn kabelsamling. Fordi at jeg et eller andet sted ikke havde brug for alle de her penge her og sådan noget. Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. Men det er også okay, det går nok alligevel. Jeg tager lige og smider nogle skruer i, så koncentrerer mig lige om det i stedet for. Sådan der. Sådan der. Det var igen ud af fire. Vi tager lige det modsatte hjørne hernede. Fordi så ligesom om, så sidder den fast, hvor den skal. Og det er selvfølgelig ikke nemt for jer at se, men der er fire skruer heromme på den her side her. Det giver sig selv. Der er ikke så meget at rafle om. Sådan der. Det var fire skruer. Jeg skal lige se, hvad der er her i. Det ved jeg nemlig ikke, hvad det er for noget. Lad os se. Det er simpelthen strips og længere og kortere og mange og spændende skruer og alt muligt. Yes, godt. Alt ligger godt for havet. Der er for eksempel de skruer der, vi skal bruge til at sætte bundkortet fast med. Spørgsmålet er bare, om det er dem der eller dem der. Jeg tror simpelthen, det er forskellige typer. Okay. Jeg tager nærmere og kigger på det. Det var med bundkortskruer. Og så var der strips ud over det hele. Små, fine, sorte strips til at føre dine kabler med. Så er der også styr på dem. Sådan der. Så tager vi lige den der og smider her over i. Godt så. Så skal vi have... Jeg aner faktisk ikke, hvad det er for noget kabelværk, der er ført. Jo, det gør jeg jo et eller andet sted godt nok. Fordi det er til toppen heroppe. Heroppe på toppen, der har vi jo nogle USB. Og power switch og reboot. Så dem skal der jo gerne være adgang til med noget strøm og nogle ting og sager. Sådan der. Så er jeg lidt i tvivl om, hvad vi så lige skal have gjort her. Fordi den her, den der, det der spørgsmål, om det skulle være deroppe i et andet hul. Smart. Så kan man bare føre dem op dernedfra. Uanset hvad. Vi skal have den der herovre. Kom her, lille ven. Og så skal den gerne vende sådan der. Fordi vi skal have... Jeg skal have bundkortet, grafikkortet til at være der også. Sådan der, nu skal lige se, hvad lined den op med. Den lined op med ikke så mange. Jo, den lined faktisk op med masser, eller hvad? Nå ja, for fanden, vi skal lige for Søren der også. Vi skal lige have den her til at sidde rigtigt, sådan der. Det gør den faktisk også. Nu har vi så også fået den der. Jeg ved ikke lige, hvor den der orden faldt af, men vi er kommet hertil. Hvor vi kigger på den der, den faldt sådan temmelig meget med, pænt, stille og roligt på plads, uden de helt store problemer. Det gjorde den helt af sig selv. Bup, så sad den der, og så tænkte jeg, det var da utroligt, at jeg skal bruge så mange kræfter for at få den ind og sidde. Så nu sidder den faktisk allerede delvis fast. Så skal vi have fat i nogle af de her skruer her. Tænker jeg, at vi skal bruge dem der.
Så den prøver jeg lige at se, om jeg kan frigøre herfra, uden at have det til at være ud over det hele. Og skal vi lige se, jeg tror også, at min skruetrækker den fungerer hertil. Så det satser vi lidt på. Jeg har så skruerne til at ligge herovre ved siden af. Jeg har opnået maksimal optagelsestid på det der kamera. Og det er sådan set derfor, at jeg har investeret i et nyt kamera. Fordi det bliver mig lidt træt af, at der er begrænsning på, hvad vi lige ser ind. Og når vi står her og forsøger at lave videoer. Men så er det bare med at finde alle de huller, der er. Der er i det her tilfælde, så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 huller. Og det er ikke dem alle sammen, der er lige nemme at komme til. Og det er heller ikke dem alle sammen, der er lige nemme at få den få skruen i. Nej. Og det der, det er det, jeg hader ved sådan noget her. Se, så ligger den jo deroppe, hvor mine fingre overhovedet ikke kan komme ind, fordi de er så store og fede. Sådan der. Så skal jeg se. Gider jeg bruge tid på at finde den? Jeg har allerede fundet den. Så det kan jeg åbenbart godt bruge tid på, jo. Lige at finde den. Så prøver vi lige igen. Det kan også være, at vi skulle lade være med at prøve at stoppe en helt dag ind i hjørnet, der siger han at gøre det igen. Der vil det faktisk være rigtig godt med en med magnetisme på. Ingen tvivl om det. Hvis du har sådan en skruetrækker her med magnetisme på, det vil være rigtig godt. Så vil det. Det forstår jeg ikke. Det er ligesom om, at den griber ikke fat herinde. Men det gør den i hvert fald herude. Nej, det gør den heller ikke. Åh, det går godt, mand. Det går så godt, det går skidt. Det er lidt belastende. Jeg har fået en skrue i ud af lige her. Sådan der. Så er kommet nummer to skruer også i. Spørgsmålet er, om jeg skal blive ved med at skrue. Det skal jeg. Så ved jeg, jeg skal prøve at se, om jeg kan få den anden i stedet for. Den vil heller ikke. Det var 7-17 sjovs til Søren Størsmann. Det er ligesom at ude i kanten, der kan jeg ikke få den til at bide fat med de her skruer her. Så jeg prøver lige at få den til at i hvert fald bare tage fat med nogle af dem, jeg kan se her. Så mange skruer skal der vel heller ikke til, altså. Så vigtigt kan det ikke være, kan det. Jeg ved ikke, hvad det vil sige sig, ikke at gøre det ordentligt. Jeg ved ikke, hvad konsekvensen vil være, men nu skal jeg heller ikke flytte rundt på min PC, forvente, at det er stærkt overhovedet, som i overhovedet heller ikke. Sådan der. Så har vi fået den til at bide fast. Så skal vi nok have ført noget strøm. Eller også, så skal vi have kigget på noget grafikkort. Grafikkortet skal sidde der. Den der er blevet sat i, så det er godt nok. Så skal vi have... Kan det passe, den skal sidde der? Det kan jeg faktisk gøre. Så det vil sige, at den der skal ud. Nummer to af dem her. Sådan der. Og nummer tre af dem her skal ud. Sådan der. Og de falder nærmest bare ud. Så det er så smukt, som det overhovedet kan være. Så tager vi grafikkortet. Så stopper vi det her ned i. Og så skulle det jo gerne... Jamen, jeg kommer lige og dasker lidt til her, fordi jeg skal bruge nogle plads til, at jeg kan se, hvad der er, jeg laver. Så den der, den skal simpelthen tilbage. Okay. Den der, den skal trykkes tilbage. Og så skal den... Yes. Så trykker man den der ned i. Og så sørger man lige for, at filen er det for noget. For at føre du der sådan her. Det er ikke særlig pænt. Jeg tager lige en af de skruer, vi brugte til, og vi tager den anden skrue. For de der låger der var her tidligere. Det er simpelthen bare lige det, jeg står og siger til mig selv. Man kan selvfølgelig sætte... Nej, man kan ikke sætte den på udefra. Godt! Så skal vi have noget strøm til bundkortet, og noget strøm til grafikkortet, og vi skal have noget strøm til fanerne. Og fanerne kan man som regel godt havne op med at have strøm på hernede på bundkortet et eller andet sted. LED 1. Jeg aner ikke, hvad LED 1 er. Så det er der, jeg skal lige et smut i min... Den herovre. Den, der står for selve bundkortet. Så er der nemlig sådan en masse sjove ting og sager her, man skal til at læse op på. For eksempel Power LED, for der kommer nogle... Åh nej. Lige præcis. Så er nogle der, ikke? Dem der, de er alle sammen her, og de skal sidde hernede et eller andet sted, så vi skal finde ud af, hvor panel F det er henne. Det er der. Godt. Så der skal jeg... Der, det kan du godt se. Du godt. Så skal jeg have fundet ud af, hvordan delen jeg lige gør det. Fordi der er nok højst sandsynligt nogle andre ting, så jeg også skal have med derned. Dem her... Det kunne godt være en USB 3, eller USB-C, eller hvad den hedder. Og den skal så herover i. Men så spørgsmålet om det er... Den der, det er et USB 1. Sådan der. Man er nødt til at være forsigtig med tingene, for det er jo nogle meget, meget tynde dimser, der sidder her på. Godt. Så har vi den der... Skal vi se. Det er simpelthen lyd. Hard drive, activity, power, switch, speaker. Givet om speaker, det er audio. Power LED chassis. Ja, jeg tager lige en chance her. Se, hvad havde vi der? Der havde vi den her. Reset. Reset switch. Den skal sidde på den der. Og så er spørgsmålet, om de skal vende. Sådan eller sådan? Plus og minus. Det kan jeg ikke se. Så jeg går ud fra, at skriften skal være ud af. Sådan der. Så. Og så tager vi den her, så siger vi power switch. Power switch, den skal være lige over for reset switch. Og så LED minus og plus, hvis vi nu vender dem sådan her. Skal vi faktisk vende lige præcis modsat af, hvordan jeg har dem i hånden. Jeg har selvfølgelig ikke fået dem på to en gang. Så tager jeg lige og kører den med på først. Jeg vender forkert. Det er bare sådan noget småt nu.
Jeg havde små ting. Lad os lige prøve igen. Vi river lige noget ledning her fra hinanden. Det må man gerne. Det sker der ikke noget ved. Så tager vi plus, og så sætter den inderst sådan der. Så tager vi minus, og sætter ved siden af. Ruller den en omgang, så teksten vender ud af stadigvæk. Sådan der. Og man skal bare passe på, for det er simpelthen sådan noget spinkligt noget. Og så den her power switch her. Der skulle jeg lige få reset switch. Sådan der. Så skal vi se, hvad skal der ellers være? Jeg har også den her op, som er audio. Audio, den er helt herinde. Det er de ovenikøbet skrevet med pæne bogstaver på den. Den skal vende sådan der. Tur bare ikke masse særlig meget. Men man er nødt til at være brutalisk lidt. Bare en lille smule. En lille smule brutalisk. Ikke så meget. Kun lige til husbogen. Så er der et eller andet, der mangler. Hvad er det? Panel F. Det er chassis. Instro heat. Chassis instro heat. Hvad er heat for noget? Er det... Pas ikke med den der. Power LED. Der er et eller andet, jeg mangler her. Vi skal nok også have noget fanstrøm, altså nogle power. Så jeg har jo tre faner, jeg skal have noget strøm til. LED1, LED2. Ja, så kan jeg stå her og fundere lidt over det, fordi det har jeg ikke en dyt forstand på. Systemfan. Og der var en fan herinde også. Så det vil sige, at jeg har faktisk faner, der er helt derude. Der kan mine strømkabler jo ikke nå over. Hvad så, hvis jeg fører dem den anden vej? Kan jeg det? Kan jeg tage den der? Fører derover et eller andet sted, skal vi se. Den kunne jeg sådan set godt gå igennem heroppe, jo. Og så gå derover i. Så er der systemfan der, og den der er det systemfan 2. Og så mangler jeg bare en LED-CPU. Jeg tror lige, jeg vender tilbage, når jeg har styr på det her. For det er simpelthen det værste. Det er det her strømføringskabel, halløj her, hvis man ikke har styr på det. Det er bare løgn, ikke også? Nej. Jeg har lige set, at de har sendt sådan en her med. Hvad er det? Det er sådan en der. Alle de der små stik, jeg lige stod med, som er powerfan og alt det her. Det har lige simpelthen sendt en stik med til, hvor du kan tage dem og stoppe ned i. Og så kan du sådan set, så er du fri for at skal stå og døje med de her små nogen. Så det er bare det hele ned i en bum, så er du færdig. Når du så stikker den ned i computeren. Det er egentlig meget smart. Det var rigtig, rigtig smart. Så er det bare at træde, at først finde den nu. Men det siger vi ikke til nogen. Nej. Nå. Jeg skal lige se, hvad vi ellers har af kabler og sådan nogle ting og sager herovre. Ikke det. Ja, i gang med, så skal vi læse op på lektien jo. Det er det, der er så sjovt og underholdende og interessant og spændende at følge med i sådan en, der bare kaster sig ud i ting og så bare gør noget. Og lad os lige se, hvad har vi af strøm her? Der står også skrevet CPU for eksempel på den her. Kan I se det? Jeg kan lige ane det der. CPU og CPU. Så lad os lige prøve at se, om vi kan få noget strøm igennem til... Jeg er ikke sikker på, at jeg ved, hvad jeg laver. Jeg har kastet mig ud i noget. Igen, Brian han er på dybt vand. Woohoo! Det er bare fedt, når Brian han lige gør det. Den der, den sætter genkendelig ud. Den sidder... Kan den så bare hurtigt nå op? Hvor skal den nå hen? Den skal nå ind igennem den der. Og så skal den lige rundt om hjørnet her. Kan det passe? Kan det passe? Det er det eneste sted, den kan sidde jo. Sådan der. Ja, det så I selvfølgelig ikke, fordi det foregår her på den her side, men det er den der, der lige er kommet ind her. Det er den, jeg tror, der giver alt energien til hele bundkortet. Og så dem her, det er så der, hvor jeg tænker, systemfan, hvad er det? Er det sådan en der, er det systemfan? Fordi sådan en her, det kan ikke passe, det ved jeg faktisk ikke. Det kan godt være, den skal gå i LED. Kan den gå på LED, tror jeg? Det kan den ikke. Det kan den godt. Jeg ved det ikke. Det er spændende. Det må man se. Vi er fuldstændig i chok. Og vi ved ikke, hvor vi skal stille op. 25 minutter siger den over, kan jeg se. Og så var der en strøm til den, der hedder GPU'en også. Ikke CPU'en, men GPU'en. Har vi en GPU? Vi skal have en GPU et eller andet sted også. Hold da, der er et enkelt værk, så jeg revner her oppe på stokken. Aner ikke, hvad alle de her stik her, de skal bruges til. Men fine, det er de godt nok. Det er altid, når man løber i problemer, at man så vælger at så sige, ved du hvad, jeg kigger lige i den her, og så kigger lige i, og så finder lige ud af, hvad der er lavet forkert. Men det ser fint ud, det her. Jeg tror ikke, det er så galt igen, som man frygter, eller satser, eller forventer, eller håber. Hvorfor? Der er ingen papir på selve trafikkortet? Nej. Det er bare for at sikre mig, at jeg sætter det rigtige kabel i. Fordi skal man bare sætte CPU-kabel i, og så håbe på, at det er det rigtige at gøre? Og det kan kun vende på... To måder. Hvorfor skal den sidste ikke også sidde fast? Så den der vil jeg jo hellere sende dig om. CPU. Men hvorfor vil jeg sende CPU om, når det ikke er en PCI? Og det er der, jeg tænker, det vil være godt at lige have fat i det her bogmanual her til bundkortet, og så finde ud af, hvad skal vi helt præcis bruge det om? CPU fan system. All fan heaters on this motherboard. Og 4-pin. Most fan heaters poses a foolproof
Incision design. Jeg kigger lige herinde i skabet. Der skulle simpelthen, det skulle være så logisk, når du kigger på den, at det kan ikke gå galt. CPU option. CPU fan. Det er lidt... Kan man sætte den på der, tror du? Nå, okay. Det giver sig selv lidt et eller andet sted, tror jeg. Sådan delvis, og så ikke helt alligevel. Og sådan, det er noget værre noget det hele. Den der, kan den nå derovre? Nej, det kan den ikke. Kan den der nå derovre? Ja, det kan den godt. Den der, den kunne nå derovre. Yes, godt. Og så tager vi lige og siger en systemfan. Det er det der med at have de der små fingre der, det har Brian ikke. Det har Brian simpelthen bare for lidt af. Små fingre har vi for lidt af, så ved I det, folkens. Hvordan gør vi det her, så I også kan følge med? Fordi jeg kan jo se, I kan overhovedet ikke følge med. I kan ikke se en dyt af, hvad der foregår. Og nu har vi så fyldt den der op endnu en gang. Hvis vi nu tager det her lys her og sætter her, eller sådan noget der. Måske lige køre den her ned en smule. Sådan der, så kan man se en dam. Så tager vi simpelthen det her stativ der om bagfra. Ja, det gør vi. Vi tager lige og prøver den her i lommen igen. Der er der gået en halv time med det her ledningværk her. Hold den til bolden, eller bare hold den? Hold den til flytten, eller bare tige stille? Jamen, velkommen til en ny vinkel, dog. Jeg sidder her om og forsøger at hjælpe dig med at finde ud af, hvordan og hvorledes du kan kigge ind i den her kasse her. Fordi indtil videre så er det der top-down-kamera jo ikke rigtig fungeret, når kassen står op. Så jeg tænker lidt, at du kommer herover. Jeg ved ikke, om I kan se noget som helst. Men jeg forsøger at få noget sat på lige op i det hjørne der. Og der er mine store, fede fingre simpelthen for små til at komme op. Men der er noget deroppe, og det er der, jeg forsøger at putte det her hen. Så ved I det. Jeg forsøger at komme op i det hjørne med sådan en tingest... deroppe. Det er ikke engang sikkert, at I kan se det. Men det her op, der foregår. Fordi jeg har givet en CPU-fanen det der. Og så tænker jeg, at det her, det må være systemfanerne her. Der sørger for, at systemet også forbliver kølig. Ja. Hada. Det gik saft sus, men det er lige næsten som det skulle overhovedet ikke. Men det gik. Og det er det, der er hovedsagen. Det gik. Sådan der. Godt. Så tager vi simpelthen lige, og så siger vi skal have den her herinde. Den skal vi have på. Kan I se det? Lige herover. Der er igen noget skygge, kan jeg se. Men der er noget lige hernede. Så skal jeg lige se, om jeg kan få mine fede fingre derinde igen til. Som I kan se, så den her, den har sådan en form for højt kant her. Og den går simpelthen hen over den her, hvor jeg forsøger at få den på. Og det går nok overhovedet ikke kan lade sig gøre, hverken med GoPro eller noget som helst andet kamera. Og får jeg så tæt på, så det er nok fuldstændig... Det er nok lige før, jeg skulle bruge en pincet til det pjat her. Fordi mine store, fede fingre lige ikke kan komme derind. Yes. For at se, hvad der er Bobby Olsen. Kan den der? Derinde på. Sådan der. Nej. Sidder den foran? Den sidder foran. Den bruger. Okay, sådan. Yes, super duper. Yeah, woo. Sådan. Så har vi en fan mere, som jeg ikke er klar over, hvor del jeg skal slutte den til hen. Men jeg tænker måske, at den kan sluttes til i den der op. Men jeg har ingen idé, for der står CPUOPT, og det er jo ikke en fan. Men den har de samme, altså den har, sådan så jeg kan køre det her hak på her. Det har den også deroppe, og jeg har faktisk ikke flere af dem, der har den slags modstand der. Så jeg tænker måske lidt, at den skal deroppe og sidde, uden at være sikker i min sag. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Hvad jeg gør, er ikke ens betydning med, at du skal gøre. Det kan godt være, at du skulle sætte dig ned og læse i bogen, og så blive klogere, end jeg gør. Sådan, så du ikke opbrænder en PC af, når du starter skidt, og fanerne så ikke kører, og alt det her det ikke kører, og der er hele bare noget værd at give. Men den håber jeg er lidt sjovere og lidt nemmere at sætte på, fordi der kan jeg jo delvis se, hvad jeg laver. Det skal jeg passe på med at sige, så kan jeg godt mærke på det hele. Den sidder faktisk lige, hvor den skal. Nu skal den bare skubbes på. Sådan der. Godt så. Jeg trækker også lige et dybt kabel baglæns hen over den skrue der. Nej, jeg sad hen over den skrue der. Og slap dog af. Lad det være med at stå og hakke sådan i det. Så mangler den der. Og det er så den, jeg er i tvivl om det er faktisk nogle af dem, der jeg har heroverfra. Og den kunne gå op derfra, så lige. Men det gør den ikke. Så har vi dem her. CPU. Der er 8. Der er 2. CPU. Skal den have strøm derovre? Det skal den nok så. Og så skal PCI'en have PCI-strøm. Det er lidt en chance at sats, jeg tager lige nu. Men den her tror jeg skal over i den der, for at der er strøm på bundkortet. Men det er der også med den der jo. Er det ikke det? Var det alt, hvad der fulgte med til grafikkortet? Det var den der. I en forsejlet pose. Okay. Yes. Sådan. Okay. Lad os lige se. Der er fine klistermærker.
klistermærker til grafikkort. Hvad er det for noget pjat? Ja, det ved jeg da heller ikke. Nå, så er vi lige vidt. Lad os lige prøve at se. Der må der være en eller anden, der fortæller om, hvad strøm du skal have. Det er der ikke. Ja, der kommer noget her. Eller? Nej, det er simpelthen bare, hvad de forskellige stik på selve grafikkortet gør. Jamen ved I hvad, drenge og piger? Så tager vi sgu en chance. Vi tager en PCI og stikker ind i bunden her og ud der og op i grafikkortet. Spænd på at se, om det bare siger... Nå, det var 17.000. Så kan jeg godt blive lidt kære, jeg tror faktisk godt, jeg kunne. Så den her, den skal simpelthen sidde sådan der. Sådan der. Og så kan vi lige trække lidt af et baglands her. Men så har vi så den her, der sidder her og dingler. Vi er måske så heldige, vi kan tvinge den rundt om den der. Ellers så har vi en strips, så kan vi give den den. Så har vi den anden heroppe, som skal op til CPU'en. Det er altså helt derovre. Det kan jeg ikke lige se, hvordan det skulle kunne lade sig gøre. Det kan måske lade sig gøre på den måde her. Det ved jeg ikke. Det kan måske ikke lade sig gøre på den måde der. Ja, det kan det faktisk godt. Okay, det havde jeg saftsus med ikke regnet med. Og så er spørgsmålet om... Så er der ikke mere kabel at give her. Det var da træls. For mig så må jeg så beslutte mig for, at jeg ikke gad at gå op i det her kabelføringshalløj her. Alt det her pjat her. Det skulle ikke tage en hel formel af. Jeg skulle bare have den PC samlet, så jeg kom i gang med at gøre det, jeg kan lide. Og hvad er det, jeg kan lide? Det er simpelthen lige at... Ikke at lave PC i hvert fald. Det er helt sikkert. PCI. Hvad er det så, jeg har kørt ind i den, hvis det ikke er PC? Jeg har PCIe-kabel her. Hvad har jeg kørt ind i den? Det er også PCIe. Okay, godt. Den bliver alligevel siddende deroppe. Det er meget positivt. Det er en god start. Godt. Så har vi den deroppe. Den satte jeg deroppe i. Så skal vi måske have den til at gå ind under noget af alt det her. Jeg kan ikke få den tilbage. Jo, det kan jeg godt. Åh, det er godt. Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Jo, Brian, bliv nu enig med dig selv, mand. Kan du få den ud? Kan du ikke få den? Det kan jeg faktisk ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Det er fordi... det er derfor. Okay. Forklaringen var på den anden side. Sådan der. Det er simpelthen, fordi hullet herovre, det har en bestemt vinkel. Og noget. Kan man så føre den deroppe ind? Jeg vil lige se, om jeg kan få vundet noget mere kabel her, ved at køre den ind under noget af det her. Jamen, I må da gerne se med det virvare, der er her. Kan I det? Ja, det kan jeg godt. Se, der er en masse virvare, kabelvirvare herom. Så hvis vi kan få vundet en centimeter mere her, og så simpelthen føre den her vej ind her, så tror jeg faktisk, vi vinder i sidste ende. Jeg tror bare, vi stopper her. Det tror jeg, det er det, vi gør. Fordi så sidder den nemlig lige... Ja, så sætter den lige, eller den sætter lige der. Den der, som jeg tror, vi måske slet ikke skal have sat den her ind i, men nu gør vi det alligevel, og så håber vi på, at det ikke siger kapuf. Ja, der er kapuf. Yes. Så skal den vende, formentlig højst sandsynligt, forhåbentlig. Sådan der. Jeg tror faktisk ikke, jeg har set andre gøre det her. Så jeg er lidt i tvivl om, det er faktisk rigtigt at gøre. Om det er rigtigt at gøre det der. Det ved jeg faktisk ikke. Nu er vi kommet til det spørgsmål, hvor man tager strømstikket og sætter ind og krydser fingre for, at alt det bare spiller. Fordi gør det det? Spiller det, så kan du begynde at lægge kabler tættere ind til kroppen og til at gøre fjern og gøre ved, ikke? Sådan så ting de begynder at se ordentligt ud. Og hvis ikke, ja, så er det noget skidt, og så skal man starte forfra, eller også så skal man finde ud af, hvor fejlen den er henne. Og det som jeg har jo sådan en frygt, for at min RAM er noget hø. Men, lad os nu se. Hvis jeg finder... Ja, der er ingen RGB-lys i den der, fordi det har jeg ikke slået til. Men den ligger jo sådan set måske her. Det er måske RGB-lys. Og den skal måske sættes på den derovre, der hedder CPU-LED. Det kunne jo godt være. Og så skal den så op i der, hvor jeg ikke kan se noget som helst lige nu. Eller også, så skal den op under her. Tror jeg ikke, den skal. Kan den herop? Nej. Det er fuldstændig lige meget. Pointen er bare, hvis skidtet det kører, så er det det, der spiller. Så spiller musikken. Så kan jeg komme videre i livet. Så går det bare rigtig godt. Jeg tager simpelthen strømmen herovre fra, så nu mister vi noget lys på sættet. Gjorde vi ikke det? Mister vi meget lys på sættet? Lad os lige se. Ja, det gør vi faktisk. Vi mister alt det der. Det var ikke så lidt. Men nu tager jeg simpelthen det her strømstik her. Så krydser vi fingre for det bedste. Og frygter det værste, ikke? Jeg skal også lige holde med optagelse i tiden herovre. Den er op på 17 minutter. Det går bare stærkt med den tid der. Det går bare stærkt. Sådan der. Tager vi den her og sætter ind den her. Så tager vi den her. Den står på tændt, hvis jeg ikke tager fejl. Så er spørgsmålet, hvis jeg trykker heroppe på toppen. Kan du se det? Der skete der et eller andet. Den kører. Der sker noget der. Og de her, de kører. Så alle faner kører. Inklusive den lille hernede også. Den kører også. Og det skal jeg nok ikke lige at pille ved, mens...
Nå, den kører igen. Det var godt. Der er jo så et program, ham briten, der han snakker om, hvor du kan styre lyset. Du kan få den til at vise de farver, du gerne vil have den til at vise. Ved at gå ind og installere et bestemt program, så styrer du dit RGB-lys, så du kan få det der til at blive en anden farve. Du kan få det der til at holde op med at snurre rundt imellem 1700 forskellige farver. Du kan få det der ind til at gøre, som du gerne vil have det. Og du kan få fanerne til at køre på en lavere hastighed, men konstant, i stedet for at den skal op og nå en bestemt temperatur, før de eksploderer op. Nu er det spændende så bare, hvis jeg sætter den til en skærm og sætter mus og tastatur til alt sådan noget, hvad sker der så? Så jeg vil lige pille strømmen fra igen og håbe på det bedste. Men pointen, jeg tager lige og kigger på, hvordan ser det ud her. Hovedsagen er jo et eller andet sted, at det spiller. Og det er jo vigtigt. Tingene kører rundt, så det er et rigtig godt sted, vi er. Det er et godt sted, og udgangspunkt hedder det. Det hedder udgangspunkt. Så skal jeg finde ud af, ved at sætte en computer til, om tingene så bare kører, som de skal. Så det vil jeg lige have gjort. Men jeg tror faktisk, det her, hvor jeg lukker og slukker den, nu har du set mig samle den, så vil jeg se, om jeg kan få installeret. Jeg vil højst sandsynligt linke til en video, fordi jeg er ikke i stand til at gøre det. Det der med at vise jer, hvordan man installerer, og hvordan man gør dit og dat. Så jeg tænker, det var det for mig. Ja, fordi så siger jeg ikke noget forkert. Fordi det her, det var rigeligt spændende i forvejen. Jeg mødte flere udfordringer, jeg har regnet med. Og jeg er stadigvæk spændt på at se, om det der RAM-halløj der, om det kan bruges. Tingene kører, den fortæller mig jo ikke, hvad fejl der er, for jeg kan ikke se det. Så jeg skal lige over på PC'en. Jeg tror, den her er oppe på 21, og jeg har tre andre, der er tidsstoppet under samlingen, så der er rigeligt med video at kigge på. Og klokken den er blevet 20:20, og jeg har ikke fået aftensmad. Det er nok, hvad jeg skulle have et eller andet spise. Yes. Jeg lukker og slukker her, og tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og held og lykke med dit PC-byggeri, hvis det her har inspireret dig. På nogen måde overhovedet, det vil jeg bare lige sige. Og jeg skal nok lige linke til den video der, jeg snakkede om, hvor hvis jeg kan finde den igen. Det er jo alt afgørende. Hvis jeg ikke kan finde den, så kan jeg ikke linke til den, og så beklager jeg mange gange. Men jeg mener, det var briten, der lavede sådan en video, hvor han gik ind og viste, hvordan han satte tingene op, og hvordan han gjorde så, og installerede det. Altså fra start til slut, bum bum bum. Nu er jeg spændt på at se, hvor meget min maskinehatten kan, i forhold til, hvad hedder det? Grafikkort og video og lyd og billede, og jeg nu har jeg haft en PC, der er en gammel blærebar, der står over på bordet og optager video ovenfra. Og så har jeg den PC, som jeg investerede med en 7i, men det er jo en ældre model også. Og nu har jeg så investeret den her AMD, så den er meget spændt på at se, hvor meget mås sparker den. Jeg er spændt på det. Der er endnu mere spændt på at se, hvor mange fejl jeg har lavet. Tusind tak, fordi du kender mit navn, det er Brian. Hold den flyvende.